Den koncentreret. Nu ikke her. Så står der en jæger over på den anden side, og lige skyder et hul i. Vi skal have en gummibåd for fremtiden dernede. Over til venstre. Der er mere frit vand. Den ligger lige derovre. Ja, jeg kan godt se. Du bliver ikke søsyg, vel? Så ikke nogen med alle de der numre der. Er det ikke nemmere bare at hoppe i og... Jeg skylder passer mig, det er helt sikkert. Det mener du? Også? Ja, bare vent med dig. Så bare vent til filmen bliver lagt på nettet. På YouTube. Ja. Vi drager sig med den film. Han kan ikke komme igennem den der anden mad. Det skal bare fjerne af. Det er også ekstremt meget andet mad, der er. Ja. Hvis der ikke plejer at være så voldsomt. Nej. Når man tænker, hvor meget regn der har været. Vi er bare blevet syge. Ja, det er sygt. Det kunne da godt være det er sygt. Det er sygt. Kan der ikke lige falde over bord, Nico? Vi filmer alle sammen. Nej! Så kommer der med den der funny video. Du bliver lagt på YouTube. Så vi sætter vi til Amerika. Ja, det er noget, kan jeg se på YouTube. Jeg skal også finde og se, om vi kan trække ham ind med det der. Ja, det kan vi godt. Hvad er sådan noget? Bare noget med i nylon. Der er sgu da lidt. Er der lidt vand? Den der film og flyveren der. Så må jeg tage den for helvede. Der er lidt vand. Det er Sørens mesterstykke. Ja. Nej, det er bare... Nej, hvis han ser det, så er han. Jamen, han er ikke hjemme. Han er i cirkefamilien. Så han ser og griner i øjeblikket, så det betyder ikke noget. Ja, han sidder og griner nu. Det er indtil han får en Prøv at sms. sende til ham, så griner han helt alene derinde. Det er indtil han får en sms. Jeg sender den her til ham. Det griner han ikke mere. Ja, så skrætter han og griner, og de andre de har skæft. Og de kan ikke forstå, hvad han laver. Ja. Det virker da sådan rimelig stabil, den der. Ja. Ja. Ja, du kan bare have en gummibåd. Siger vi, der står heroppe. Ja. Jeg tror, det skal sådan en ung mand til det der. Men han er jo Det skulle have været dig, vandmand. Vi ved, hvor øllet kommer Så er fra. spørgsmålet om, hvordan man kommer op. Ja. Ja. Det skulle have været vandmand. Og det er nok det største problem, det er at komme ud, jo. Uden at få våde tæer. Det var fint. Det finder du ud af. Er der hegn derovre? Er der strømhegn? Nej, det tror jeg sgu ikke, der er der det? Fox. Altså, han er sagt op. Man kan vende sig til det. Au, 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 au. Ja, du får gjort det der. Og det gør bare... Ved du, hvad det gør? Det går under for stedet, ikke? Ja, det er godt. Hvor mange dumper ligger den i? Nej. Er det nøjt? Det er da ikke rigtigt, hva'? Nej. Nej, den er total. Den er total. Au, au. Nej. Ja, så bare træk i snoren nu. Ja, så var det der også det der var skyld i, det var vores hoved. Ja. Nej. Har vi det hele med? Nej. Nu ved vi sgu da, vi har en båd. Ja. Nå, den skal lige. Det plejer jeg ikke. Hvis ikke den tipper i vandet lidt. Det er værd. Kaster sig over i båden lige om lidt. Fanden over ved Det er værd stille, at man får hjem til konen. Problemet er jo bare, at og så bare kigger på en, og så gør hun sådan her. Ja, det gør hun. nu over. Det gør hun. Jeg bliver ikke på. Du hiver da bare båden over, så kan han da gå hjem. Og så siger Han skal lige være med også jo. jeg tror ikke, I skal tage det 2 omgange, du. Jeg synes sgu, det er godt gået, Nico, det der. Han har snor derovre, ikke? Har du snor i den? Ja. Har du snor derovre? Du. Ja, det tror jeg også. Husk, du har snoren op. Ja, lige om lidt, så sejler flyveren ned. Der er eddermame langt dernede, så den anden ende, hvis han skal gå ind. Ja. Der er bare rigeligt derovre. Au. Der er mere, man tror, der skal bruges derovre. Ja. Nej, faktisk. Nå. Ja. Det var 2. 2,5. Jeg tror, jeg Der er pakker sammen. kommet til skade. Jeg tror, jeg pakker sammen. Nej, du skal sgu dele. Du må da dele smerten med. Der er meget mere jo. Det er jo en del af det. Ja, ikke? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at komme herhjemme herovre fra. Kan vi ikke? Uden bare sætte det ind. Du skal have meget over. Du skal have rigtig meget over.
Ej, det er fint nok, det der. Jo, tror jeg. Tag tøjet af og svøm over, det er hurtigt.